Så Allan Team P her. Vi ligger ude på et wow 11 mil fra land. Vi er på vej ud af. Vi er ved at stoppe et par steder. Og starter med en fin lange og en bitte fin torsk. Så som han plejer at sige, så er det der til en rugbrød. Ja. Hvad siger du til det, Allan? Er det fint? Fine fisk. Rigtig fine fisk. Så det er fint her. Ja, så er vi sgu i gang. Det er kun 11 mil fra land. 11 mil, ja. Fine fisk. Og det er det til. Ja, så er vi sgu kommet i gang. Så går vi sgu til pause igen. Det er godt drikke med sundhed i båden. Lige klar ved Allan i røven, hvordan så? Ja, det er lidt for større, så kom der. Hvad nu? Jeg har taget lige i munden, Allan. Hvor er det? Ja. Jeg kan se mine større. På langt, de er lige store. Det er jo vildt, lige store. Ja, hvis ikke vi får fisk her på vej nedad, så er der noget galt. Se om der er noget fisk. Jeg har bid. Der er bid, Allan. Se godt ud, Allan. Jeg har bid. Ja, hold da kæft. Vi står der ved. Det er jo fint. Sådan dog. Det er lige kommet ud her, og det er første dunk. Der bliver selvfølgelig gået til vaflerne. Der er lige Lars, der hænger lidt i bremsen, men han kører også Toyota. Det kan ikke være foreslå alt, jo. han siger, at han ikke går så langt på literen, men hold da kæft. Nå, Allan. Ja, nu er der nap. Ja, der er nap. Det er oppe, ikke? Det går nu. Ja, det er bare at stramme op, ikke? Så er der drenge, så er det også med. Så er der mange. Og det er Oscar. Ej, det er godt, det her. Er den fin? Ja, det er fint. Og det er koske op til kulde, så Lars her, han har fået fisk på, og det er jo bevis på, at der er mange her. Ja, nu er det lidt godt med mig. Det er godt at være lidt oppe bakke. Ja. Han har hængt lidt i bremsen, altså håndbremsen. Man kan ikke være forestillet. Men han siger så, at han er den, der kan trække. Nu trækker han næste 2 op. Det trækker løg. Ja, det er en fin en. En enkelt. 2. 2 fine. Står du og fisker af den? Og satan, mand. Sådan 2. Det var sgu fint, du. Og Allan fik en ej for helvede, han snyder! Så var satan nemmest med for igen. Køber bare ned og fisker. Nu er sådan, du skal vi ligesom midt over bunden. Ja, og kom. Her der ligger vi 40 meter fra vores stenknolde. Og Allan har fået et rigtig godt hug lige nu. Det er godt dunk her. Hvor fint, Allan. Den ser fin ud. Lidt stille. Det står lidt stille. Ja. Der kæmpes. Vi kan mærke, at der er masser af makreller her. Der er sgu fisk. Der er mig fisk overalt, mand. Det er da godt, Lars han er ved at fylde ud. Den røg af. Så er der en ny. Lars, du kan bare lige begynde at rense. Nå ja, det vil jeg ikke nå at følge med. Jamen, kan du få det? Kast af mig ud ved mig. Over i min side. Det er man duel igen. Ja, det er fint det der. Hvad siger jeg til det, drenge? Sådan dog. En gang lidt uge, ikke? Prøv så her. Sådan, Allan. Hold kæft, mand, nogle doms. Så er vi i gang. Og der er fisk. Jeg kommer med nogen, der er større. For helvede, du. Ja.
De er her. Ja, det er fandme godt. Hvad siger du til, Lars? Et ord. Var det her, du havde regnet med? Det var det, du håbede på, ikke? Det er bare ikke et par timer før, det er han fast. Ja. Måske bare se, nu kommer der en her, der er endnu større. Der er fangen på dagens første. Den giver middag. Ja, det kommer lige en. Du skal jo bare over 11 kilo, ikke? Jo, 11. Okay, hvis ikke du slår den her, så er der noget galt. Værsgo, drenge. Hold da kæft, der kommer en der. Allan, du skal lige være billig. Ja, jeg skal nok blive. Kommer nu. Nu kommer der et par bamser. Sådan der, drenge. Det er fandme godt, du. Så er der lige mad her til en frikadelle. Sådan, du. Fisk. Det kan vi lide. Så er vi kommet på rav her. Der er godt gang i grej. Vi er sejlet rigtig langt. Og alle mand står med knæk på linerne. Eller flex på linerne. Jeg spiller en lille sang for dig. Hvad siger du til, Lars? Så det er godt ud. Det kan vi sgu lide, du. Helvede. Jeg tager med gang i grejer. Det her, det er første dunk på den nye plads, vi lige er kommet til. Vinden er begyndt at tiltage, og der er begyndt at komme lidt hvide skumtopper på. Allan har en rigtig fin en her. Hold da. Sådan, du. Hvordan, Johan? Stå i orden. Ja, det er i orden, jeg er lige over her. Det er til rugbrøden. Ja, der er en fin en, Allan. Sådan, du. Nu skal vi sgu have nogle fisk. De står, Der kommer der. de står lige der. Den er brun i hånden. Det er sgu en fin en igen, du. Så er der mange. Så er der fandme mange. Det er godt, at du løber aldrig op ad vandet. Når det er det, så kører du rundt og holder med vandet. Så er det nogen, der er i den størrelse. Ja. Sådan, det var lige til Lars. Tillykke. Tak for det. Godt sejl, skiber. Så er vi i gang. Jeg vil fandme have nogle fisk. Det vil jeg gerne lige prøve igen. Det er bare lige ned og stramme op, dog. Sådan. Så er vi i gang. Larsen hænger lidt i bremsen. Kind. Det er ikke noget nyt. Nej, så får du en på skulderen. Skal bare nå, den her op før dig. Sådan noget, ja for helvede. Her. Ah, det er sgu da fint, det Ja, her. for helvede, det er dumt og godt. For helvede, mand, der er der lige til frikadeller og det hele. Hvad siger vi til dig, Allan? Hopper lige her. Det er en god side, det her. Alle lige herover, det kan I godt se. Ja, nu bakker jeg lige, så de snor en omgang. Så er det andet. Det er sat nede, må der komme sammen, det her. Det skal jeg sgu have. Det bliver på. Nå, det kan vi lide. Kan vi gaffe 3 på en gang? Gaf. Det er kun min, der skal gaffe. Det er kun de store. Selv Selene, den fejler ikke noget. Nej. Jeg kan lige se, hvordan der spids de ser ud, gør, Allan. Bare vent til det her kommer op. Det er wild bar. Altså, nu vil jeg godt have en på kondomet. Det kan ikke passe. Jamen, nu er dagens fiskeri omme. Vi har jo heldigvis pisse langt i havn. Der er 40 sømil. Og det blæser jo så selvfølgelig også lige 10 sekundmeter. Og vi kan gå med de der 10-12 knop. Så det er en lang tur. Men vi ser, hvad der sker.